Jeg hedder Kirsten, jeg er indehaver af Naturskøn. Min mand og jeg har haft Naturskøn siden 1982. Dengang var det en traditionel helsekostforretning med økologiske fødevarer og kosttilskud. For 15 år siden ændrede vi koncept til det, vi er i dag, nemlig Naturskøn, med særlig fokus på naturlig og økologisk hudpleje og makeup. Jeg har altid været af den overbevisning, at den indre sundhed er helt afgørende for en smuk og vital udstråling. Derfor har vi også i Naturskøn særlig fokus på kosttilskud. I butikken har vi også en dejlig babyafdeling med økologisk tøj og hudplejeprodukter til de mindste. I Naturskøns klinik kan du tage dig en pause fra hverdagen. Vi tilbyder blandt andet skønne ansigtsbehandlinger, velværemassage og hotstove-massage. Vi har behandlinger til dig med krævende og problematisk hud, men også til dig, der bare ønsker at forkæle dig selv. I Naturskøns webshop finder du økologiske og naturlige produkter inden for kategorierne baby, make-up, hudpleje, kosttilskud, hår og mænd. Når vi sender en pakke til dig, så sørger vi for, at den er rigtig lækker, så det føles som om du har købt en gave til dig selv. Vi glæder os til at se dig i Naturskøn.